Det blev en målrig affære i Kvik Hockey Arena denne fredag igen. Men vi skulle dog hen i anden periode, inden at målfesten for alvor tog fart. Det var Lukas Barn, der sender den her ind til 1-0 under benene på Lukas Hodak. Kort tid efter, så skulle det også blive, eller kort tid, 6 minutter efter, så skulle det også blive til 2-0. Kevin Tansy, der får den her puk direkte efter en face-off og bare sender den ind. Senere der blev det også til 3-0 i samme periode her, hvor Mathias Bauer han dukker op og prikker til den her et par gange. Og det blev også 4-0, inden at vi var færdige med de første 40 minutters hockey, da Thomas Vilstrup Andersen ligger den her puk flot ind til Frederik Brandgaard, der bare styrer den op i fjerneste hjørne. Så er der spillet et par minutter af tredje periode, da man tænkte, at nu kunne det være, at Herlev alligevel laver comebacket. I hvert fald så dukker Petersen op herinde og prikker den ind til 4-1. Der skulle dog ikke gå mange minutter før, at Phil Marinaccio han slukker den drøm, da han sætter den her ind til 5-1. Og lidt senere i tredje periode, der dukker Mathias Bauer så op igen. Det gør han herover på bagerste stolpe, hvor han flot ligger den helt op under overlæggeren til 6-1. Til allersidst, så skulle det dog blive 6-2, da Alexander Lindqvist Hansen, han lykkes med at opsamle en løs puk og pynte lidt på resultatet, da han ligger den her puk ind bag Mac Caruth. Men tre vigtige point til Herning Blue Fox denne fredag aften.